et par store overarm, han render rundt med. Gæsternes nummer 11. Og Sejlund, han får altså lov at kæmpe med ham her. Går den ind til ham igen, og igen viser han afsted derudefra. Jeg synes også, han har et flot skud i forhold til hans størrelse. Det ser meget skolet ud, faktisk. Han havde 8 point og 11 rebounds i det første møde. Sejlund tæt på at se, at han ikke får sin anden fejl. Her er det selv samme par. Step back, lang toer. Ny rebound. 35 sekunder. Paljachuk tilbage til Ludic. Og 2 point. Han skal selvfølgelig passe på, at han ikke samler en hurtig fjerde fejl op. Reinholdt med 3'er. Han er fri. Ludic i hjørnet. Vi gerne have den dernede. Men han kommer altså ikke videre.